showet Tillykke Danmarks dronning. Der er en 70-års oplevelsesfødselsdagsgave til hendes majestæt dronning Margrethe den anden af Danmark fra Danmarks Idrætsforbund, Danske Gymnastik- og Idrætsforeninger, Aarhus Kommune og sidst, men ikke mindst, et fuldstændig fantastisk publikum her på Energipark i Aarhus. Det bedste ved kongefamilien er, at de tit er væk, altså ude at rejse. Ikke fordi vi ikke helst vil have, at de er herhjemme, for det vil vi jo. Men fordi når de er ude at rejse, så repræsenterer de Danmark og er i mange tilfælde spydspidser for dansk erhvervslivs fremstød i det store udland. Og det kunne jo være rasende spændende at få lov til at være med på nogle af alle de ture. Så lad os tage med en tur kloden rundt, sammen med nogle af Danmarks Idrætsforbunds dygtige sportsfolk. Mine damer og herrer, spænd sikkerhedsbælterne. Prepare yourself for takeoff. Mine damer og herrer, spænd venligst sikkerhedsbæltet. Vi går klar til landing i USA. I feel good. Into the Wind up, baby. Mine damer og herrer, vores næste destination er Sydamerika.